total stress morgen. Jeg filmer fra mit lille kamera, det vi starter med at filme fra. Det er Canon M50. Normalt der filmer vi fra en Sony A7C, som er en del bedre end det kamera her. Men vi skal op til lærersat op i First Grade i dag, hvor der kommer 25-30 andre YouTubere. Og vi skal derop og forhåbentlig sælge en masse af mit fede merchandise. Og vi var faktisk derovre i går lige at gøre klar til i dag. Og grundet at jeg lige har valgt at filme for det kamera her i dag, det er simpelthen fordi, at jeg ved, at dagen i dag den bliver rigtig hektisk. Der bliver run på, så jeg vil ikke stå med et dyr kamera og filme op, fordi at når det er sådan nogle dage her, så kan der godt. Tingene kan godt gå lidt stærk, og så er det super ærgerligt, hvis det er et dyr kamera, der skal ud over. Så det er det, der er fedt ved at have et backup kamera i hvert fald. Så som I nok kan se på billederne her, så er det ikke nær så wide angle, som det vi plejer at filme med. Men det er meget sjovt ligesom at prøve at filme for det kamera, som man starter ud med at filme med. Så vi har sat kursen op mod Kolding, hvor det her lærersal her, det kommer til at foregå. Og jeg er lidt spændt på at se, hvor vildt det bliver i dag, fordi der kommer altså op mod 3.000 mennesker. Du vlogger fra den lille i dag. Ja, jeg gør. Yes. Og det er jo faktisk det der kamera, jeg normalt vlogger fra. Ja, A7'eren. Det er jo fordi, jeg tænkte, du ved, senere, jeg ved ikke, hvor fuld man bliver og sådan noget, så det er bedre at... Ja. Der har jeg været smart at tage GoPro med. Nå, okay. Ja, det er lidt nemmere, og hvis det går i stykker, ikke? Lige præcis. Det var det, jeg tænkte på grund til, at jeg tog det her med. Det var fordi, jeg kan godt, altså. Ja. Jeg vil hellere have den her blevet udlagt end den der. Jeg tænkte, nogle gange skal man bare lade være med at være bange for dit kamera. Ja, lige præcis. Men det er selvfølgelig også ærgerligt, når det går galt. Det er jo det med vlogger og kamera. Det er jo, at de bliver udsat for en masse, jo, ikke? Det gør de. Folk er allerede i kø herude. Og som I kan se her, så er der altså kun der er kun 8 minutter til folk altså kan komme ind. Hvad er det ikke først klokken halv? Der kommer VIP-gæster først. Oh. Og så halv, der kommer alle. Og så det er VIP-gæster, der er derude så. Okay. Vi har altså lige kommet frem til Kolding, hvor at det her lærersal der altså er. Og min stand, jeg er super stolt af den. Prøv lige at tjekke den ud. Kæmpe stand, vi har fået her, og vi har altså alt mit merchandise lined op over det hele. Og vi har selvfølgelig Bamsen med. BF Bamsen, maskotten. Og mor, vi har faktisk fundet et navn til den her, ikke? Har vi ikke det? I ære af min morfar og din far. Ja. Så kommer Bamsen her altså til at hedde... Bagud. Ja, lige præcis. Og det er altså, det er for ære til min morfar og ja, min mors far, som er så desværre døde her for halvanden måned siden. Det er faktisk vildt at tænke på, at det går så stærkt. Men altså, Bamsen har altså fået et navn, og det er altså til ære for min far, for morfar. Min far og morfar. Lige præcis. Og tusind tak til jer derude, som egentlig også lige... Kom med en masse gode navne, faktisk. Ja. Der er også nogen, der faktisk har stemt for Børge. Det var der nemlig. Så, og det var faktisk lige der, hvor jeg tænkte også, de har ret. Ja, det præcis. Er da en morfar. Lige Bamsen. Præcis. Ja. Fedt. Så nu. Goddag. Så sker det. Hvad så? Kan du sige hej til mit... Du må da ikke stikke sin kamera hoved på mig. Det er en uvant situation for mig. Ja, det er godt, du. Lige der. Pum, så er der på. Hvad fanden er det? Sådan er det heroppe i dag. Der er fuld smæk. Der er fuld smæk på. Ja, man kan ikke... Hvem har vi der? Jeg er en pressemand. Ja, fordi det hele, det er jo comes down to this. Nu åbner dørene om 6 minutter, og folk de står ude i regnen, du ved. De har en god oplevelse fra starten af, det så er det lidt træs. Jamen, det er godt, at I er til. Vi giver dem en kongeoplevelse. Det er kraftedeme godt, Brian. Det er godt, vi har sådan en energibombe i døren som dig. Og jeg har ikke sovet i nat, men... Hva? Ja. Så fanden, Brian. Sådan det. Jeg har været så spændt på i dag. Jo. Prøv at få dem, når de kommer ind, ikke? Så bare prøv at få til at sprede sig ud i lokalet. Ja, altså, de skal bare stå her og købe. Ja, jamen, det er jo det. Ja. Det er jo det jo. Ud i lokalet. Ja. Fuck! Så salto fra BF Lifestyle-bilen. Så det prøver vi nu. Og Michael, jeg håber fandme ikke, det går galt der. Jeg håber heller ikke. Jeg håber, at der er en bil, der er fordi nok til det her. Ja, ja. Bare lad os se, at det er fordi, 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 at den holder lige der. Satan, man. Det kan du noget, mand. Ja, den er fin. Du har derfor lov til at parkere på den anden side her, kan jeg se. Var det mod Jespers vilje, eller hvad? Jamen, han sagde faktisk, at jeg selv måtte bestemme, at jeg holdt, så... Nå, det skulle sgu da lækkert. Ja. Og du har også fået tagget på, at det hele kæft med deres. Det bliver man nødt til. Når folk går ud på motorvejen, ikke, så kan man lige gøre det med. Jeg har ikke set den live. Jeg har kun kludet på dig, hvad kan man sige. Det er lidt nødvendigt væk nu, ikke? Ja, og du har også fået en ny følge. Kæft, jeg er så fræk, det er. De er sindssyge. Og mit navn er graveret ind i dem og sådan noget. Hvor er der, der står... Er det BF, der står der? Er det Super Ligera? Ja, Super Ligera. Ja, så har jeg mit navn, der står et andet sted på den også. Er det over? Derover, er det ikke? Ja, det er over. Ja. Fuck, det er så altså svedt, mand. Er det fedt? Ja, det kan jeg, mand. Helt vildt. Det er lidt ærgerligt værd lige at køre i, men... Jeg skulle til at sige også i dag, men altså, vi er heldigvis indenfor. Vi er heldigvis. Det er kun bilen, der får lov til at holde herude, så... Har du prøvet at være ude at køre sådan? Nej. Skal du en eller anden dag? Det er gerne. Vi skal ud og køre en dag. Gerne, mand. Goddag. Hold kæft, man. Det er bare stjerner på stjerner, man møder her i dag, mand. Er du sindssyg? Velkommen til.
Bare. Hey. Jeg tænkte, nu vil vi lige rundt og hilse på folk. Ja, fandme ja. Ja, det burde jeg faktisk også lige at gøre. Ja, bare lige tage sådan hurtigt rundt. Ja, lige præcis. Ja, hej. Ja, så er det også. Så kom jeg ned, så du væk. Åh, du skal se i bilen efter, jeg har fået nye fælder og sådan noget på. Den blev sindssyg. Den blev sindssyg. Looking back on the things that we've taken for granted, but feels like we're learning to be better without what's been holding us back now. Let's move closer to a new history, find out what we can be together. Take my hand and we will conquer. Dancing closely together and staying forever young. What about you and I then? Can we two find a way to align with each other? Let's move. Hvad så, gutter? Er I trætte? Ja. Ja. I krum. Det går nok meget stort. Det er ikke så slemt. Jeg sov længe i dag. Hvad klokke du sov til? Klokken 11:30 eller sådan noget. Hold da kæft, mand. Vi er lige blevet hver klokken egentlig. Søndagsvogt, så vi er næsten lige blevet færdige med første dag herude ved First Grade lørdag. Og vi har en dag i morgen også. Og shit, hvor har der været run på. Spider-Man-kostyme, mand. Du ved aldrig, hvornår du bruger Spider-Man-kostyme. Nej, du har det. Jeg har altid med, når jeg rejser. Har vi til shows eller whatever? Fuck, hvor fedt. Ej, må I prøve den der? Sådan, jeg vlogger lige med det her på. Det er ikke lige... Nej, men tænk jer, nu vil jeg lige være Brians nye chick derude, jo. Åh, for helvede. Det klæder dig, Brian. Nu kan vi ikke se dig. Nej, på den. Vi skal lige have øjnene. Øjnene, de skal... Sådan, kan du ikke se ud nu? Jo, jo. Ja, det er spændt. Alle to med Maguire. Sådan der. Så der har virkelig været run på i dag, og i aften, hey, stop med det der. I aften der, ej, hvor fedt. Bare lige handskerne. I aften der er VIP-fest for First Rate Partner, og det glæder jeg mig faktisk lidt til. Sindssygt fest i aften. Der har været fuld run på i dag. Sådan der. Jeg har ingen bukser på, hvis nogen spørger. Hvis nogen spørger. Du ligner sådan en, der gør sådan en dansk film af. En gammel dansk film. Ja, der står også grønne kartofler. Ja. Det ligner sådan en kogekone eller sådan noget. Jeg synes, det er de der... Altså, du er den, der er bedst udklædt, mor. Ja. Det er også den, der har mest på. Jamen, eller sådan en skotte eller sådan noget. Jeg kunne ikke passe mit kostyme. Jeg havde fået en large i stedet for en ekstra large, desværre. Så jeg har altså lige kommet i det her i stedet for. Så det må lige være sådan. Ja, det kan vi godt lige prøve. Ser du godt ud. Og ingen bukser indenunder. Nej. Skal jeg smide dem? Så er der bare røv bagpå. Altså prøv at forfra, ikke op, så vi kaster os. Vi burde lige have sådan et billede af dem. Ligner det ikke med bukser? Ja, forfra gør det. Her. Der er Stefan. Stefan. Men nu skal vi... Fuck. Hva? Hva? Vi må lige se ham. Hva? Der så man lige mig. Det gjorde mig faktisk. Prøv nok lige. Det er også noget helt andet. Vi skal op og have noget at spise, og vi skal op til den her VIP-fest nu, og det glæder jeg mig super meget til. Så jeg tænker ikke, det bliver lidt nok lidt svært at filme op til festen, men der kommer nogle sådan biklip eller sådan noget lige om lidt. Eller, de kommer her. Vi har faktisk lavet lidt forskellige priser til folk her i aften. Yes, fordi i guldtum eksisterer jo længere kan vi få en Og nu er der ikke noget guldtum længere, så nu er det på tide, at I får en award. Nu skal vi til at tage nogle awards. Vi har lavet fire forskellige awards, der har helt forskellige kategorier. Er I med? Vi har lavet en award for små YouTuber, faktisk for en ny YouTuber, som er kommet.
Og den person, vi har med her, har sparket alle vores YouTubere af banen, der er der i lokalet. Alle sammen. Han har faktisk også solgt mest. Boom. Hele rækken, altså fra midten af sidste år til midten af år, har han solgt mest. Giv den op for Golden. Motherfucking merch. Og det er hovedprisen, men vi har to priser før det. Den pris, jeg skal præsentere nu, det hedder Årets Design. Og det er jo et design, som har noget at gøre med betydning. Det er et design, som har kant. Det er et design, som man kan kigge på, når man ser det langt væk og tænke, holy shit, I want to be a part of that. Oh, kan vi få en tomme liv? Er de tvillinger? Det er de. Og så
går til en dreng, som virkelig er fucking doing it, især på Twitch. Nogle af jer kender ham måske, han er her ikke lige nu. Han hedder Jax! Vi sender ham en video. Årets største pris! Du havde langt over 2.000 mennesker, der har været at sige, at de merch var det fedeste. Så tillykke! Det er så sindssygt det her. Årets merchandise. Vi hæver den hjem, gutter. Prøv lige at tjekke der. Årets merchandise. Jeg kan slet ikke sige, hvor meget den pris og den betyder for mig. Jeg lægger sindssygt meget arbejde i mit merch. Og jeg prøver på at lave det merch, som motiverer folk. Det merch, som jeg er stolt af. Og som kommer med et budskab. Og det her Live Your Dreams merch, som er det mest betydningsfulde merch, jeg nogensinde har lavet, er blevet taget sindssygt godt imod. Og vi vandt årets merchandise. Jeg har været YouTuber i 2 år, og jeg har altså drømt om at vinde en pris. Det gjorde vi i aften. Tusind tak til alle jer. Det er jeres skyld, at vi står, hvor vi gør. Det er jeres skyld, at jeg vandt den pris her. Så tusind tak. Jeg er smækket op med følelser ind i lige nu. Det betyder alverden for mig, det her. Vi vil hjem og sove nu. Vi har en lang dag i morgen, så lad os springe frem til i morgen. Godmorgen. Godmorgen. Og så lykke med det i går, tak, man. Tak, jo tak. Jeg tænkte jo ikke lige, at du vandt.
Og det er ikke bare sådan... Hele min krop, den var sådan... Den var totalt overløbende. Yeah. Fuldstændig. Altså, det er sindssygt. Jeg har gået drømt om at vinde den pris der. Ja, så hiver den hjem. Det var virkelig fedt. Kæft, det var fedt. Nå. Vi er oppe ved First Grade igen. Vi har lige været hjemme og sove. Og der er allerede mega meget kø herude foran. Så der er altså ikke lang tid til. Endnu en dag, hvor det går fuldstændig amok. Vi har lige fået gjort standen her klar igen. Og vi har selvfølgelig også lige prisen med for årets merch. Danmarks fedeste YouTuber merch. Den har vi altså vundet prisen på. Jeg er så stolt af den pris her. Og prøv lige at se standen her. Det er fedt, ikke også, Jan? Det er mega fedt, du er af os. Jeg elsker vores stand. Det her, det er super. Men det er også bare, at vi står mega godt i forhold til luften og sådan noget. Ja, lige præcis. Det er dejligt. Det er dejligt. Det er søndag. Det går amok lige om lidt. Der er fucking mange mennesker ude. Så lad os bare komme i gang med i dag. Det bliver fuldstændig vanvittigt. I går var fuldstændig sindssygt, men jeg er sikker på, at i dag det bliver lige så vanvittigt. Hej hej. Vi kommer lige en masse mennesker, vi har filmet køen. Hold da ikke. Man. Hvad sker der herude? Det er rimelig varmt, hva'? Ja, det er her. Prøv lige alle sammen at kigge her på ringen. Sådan. Ah, hvor ser I godt ud. Og så er det anden dagen, det her. Men det er jo ikke nok med det med den fortsætning. Den får der tre mere. Skal vi ikke lige gå derudad? Jo, det er lad. Det her. Hvad er det for? Det fortsætter bare hele vejen rundt. Godmorgen med, hvis I lige alle sammen kigger herover og vinker. Er det vildt, eller er det bare vildt, det her? Det her, det er jo, det er jo ekstremt. Er det ikke sindssygt? Det er for vanvittigt, det her. Fuldstændig. Og så tænkte man, i går var det vildt, ikke? Men i dag bliver det endnu vildere. Og det er anden dagen. Det er jo sindssygt. Det er jo crazy, det her. Damn. Ja, det er for sindssygt, det her. Det så bliver en rigtig god dag. Det bliver sindssygt, det her. Vi glæder os til at møde alle jer derude. Tusind tak til alle, der er kommet, når I ser det her. Ja. Så har vi mødt jer. Så. Ja, det har vi. Fantastisk. Fornøjelse. I var søde. Til de her, der ikke kom. Til de her, der ikke kom, så burde de komme næste gang. Ja, ja. Det er klart. Det er klart. Kan I lige min nye bil? Er den ikke fed? Det er sjovt, mit navn står på den, hva'? Ja, men ja, det lod jeg, det jeg ville gøre. Som I kan se, så er vi altså ved at pakke sammen nu. Jeg har ikke lige brugt så forfærdelig meget tid på at vlogge i dag, fordi der simpelthen har været mega meget run på. Og jeg filmede rigtig meget i går også. Det har været sindssygt i år. I forhold til sidste år, så har det været meget bedre i år. Det har virkelig været godt arrangeret. Der har været sindssygt mange mennesker. Og man kan bare se, hvor meget det ligesom vækster det hele. Det har været super, super fedt. Og så vandt vi jo altså den her pris her. Årets merchandise. Det fedeste merchandise iblandt YouTubere. Og ja, som jeg også har sagt før, så er det jo altså en pris, jeg er virkelig, virkelig, virkelig er stolt af. Vi er lige ved at pakke sammen nu, og så tror jeg, hvis bare vi skal hjem og slappe lidt af, det kan også gerne. Ja, og sove og slappe af og bare ligge i sengen og hygge. Så vi skal lige op i butikken først. Ja, ja, vi skal lige op og læse alle merch af, og så skal vi altså bare hjem og slappe af. Men det her event her, det har virkelig, virkelig været mega fedt. First Grade, jeg er så glad for at være partner sammen med First Grade og være med til sådan et arrangement her. Også hvor man kommer ud og møder alle de andre YouTubere. Det betyder altså sindssygt meget, fordi det er jo ens kollegaer, man står heroppe med. Så jeg glæder mig allerede til næste år. Vi er lige kommet hjem, og vi skal så til at have vores aftensmad, som står på pizza. Vi er begge to mega. Nej, vi er virkelig, virkelig trætte. Og det har virkelig bare været en helt igennem fantastisk weekend. Endnu en gang, så står man sådan en dag som i dag, hvor man kommer hjem. Hvor man går og tænker på, hvor er man bare glad for det, man laver. Det er virkelig sådan nogle dage her, eller sådan nogle weekender her, som er med til at gøre det hele værd at komme ud og møde jer. Og, ja. Til alle, der var over ved det her event her, så vil jeg bare sige tusind tak. Fordi I var med til at gøre den her, eller de her to dage her mega, mega gode. Og det er en ære for mig at komme ud og møde alle jer. Og jeg håber, I har haft en helt igennem fantastisk weekend. Jeg synes i hvert fald, at det er super fedt at komme til at møde jer, og jeg gør alt for ligesom at prøve at være, altså være der 100% for mine følgere. Så, og det håber jeg virkelig, man kan mærke, når man møder mig. En veninde, hun var kørt fra København med hendes to børn. Og for at se dig og nogle andre. Ja. Der var flere, der faktisk kom hen til mig og sagde, vi er kun kommet for at møde dig. Og du ved, det er sådan noget, det bliver man virkelig glad. Man bliver virkelig, virkelig glad indeni. Jeg vil slutte dagens video af her, og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi at du så med. Husk at like videoen, subscribe til kanalen, hvis du kan lide det, jeg laver, og så ses vi selvfølgelig til meget mere i fremtiden. Velkommen. Husk at like og subscribe. Vi ses meget mere i fremtiden.